Mandag morgen, din skøge. Min hund skide irriterende. De gør hele tiden, når man lukker dem ud om morgenen. Retardor. Ud i buret, men skal forbi Kasper med en lille gave. Det er noget, jeg har fundet til ham. Og ikke fordi, det giver hende en julegave, men det er noget, han rigtig godt kan lide i hvert fald. Så den får han sgu lige med på vejen, inden han skal sydpå. Åh, 90'er krav. Fedt, mand. Tak. Hvad siger I? Skal vi bringe det tilbage? Høje kraver. Iceman 10. Det tror jeg ikke. Jeg filmer ikke så meget i dag, fordi jeg har lige en masse skal, og var det ikke så praktisk, at have med en telefon i hånden, når man retter over på stiger. Så vi ses i eftermiddag. Det, som jeg har om på bagsædet ham, det er en lille julehilsen til Kasper, inden han tager på juleferie. Og jeg ved sgu ikke, om vi når at se så meget, inden han kommer hjem. Hvis vi gør, så bliver det nok kun kort, og så glemmer jeg det sikkert. Men nu har jeg den. Håber, han bliver glad for den. Fundet et billede frem til ham, som jeg tror, han bliver pisseglad for. Må vi se, om det kommer op og hænge i studiet eller inde i huset. Ja, vi må se, hvad der sker. Om ikke andet. Så håber jeg, I har en fed december derude. Og husk nu at følge med. Det kunne jo være, at gaven her, det var et af spørgsmålene, der kommer den 23. december til, så I kan vinde den julegave, vi har til jer. Sidste strøm til Sikibor. Hvad helvede er det for noget pis? Prøv at høre. Den... Nej! Det skal være jyder, der flyder. Fucking julemusik, ikke? Det der pis. Jeg bliver træt. Ja, så er vi faktisk ankommet til den mest skumle parkeringsplads i verden, og Kasper, han har kørt for langt. Han blæste lige forbi mig. Så han kommer lige trillende om lidt. Nu skal vi tage den derfra. Jeg er lige ved at købe en julegås på 4,5 kilo. Ander for de fattige. Og det er dig, Martha. Det er Martha. Ej, jeg kører. Nej. Breaking the law, breaking the law. Er det her, man kan købe noget snoller? Det er ikke særlig skummelt at mødes på en parkeringsplads, lidt ude for næver. Kræfter mig også ved at køre mig over. Psykopat. I'm fucked. Så skal du se, jeg har fundet noget til dig. Og du kan selv få lov at tage det over i bilen. Hvad er der med? Det er et SD-kort. Det er ikke en narko. Du har simpelthen fundet en død mexikaner, så du synes, jeg skal komme med. Måske. Jeg har ikke pakket ind. Hvad siger du til det? Er den ikke fed? Er det pissefed? Er det min julegave? Ja. Er det pissefed? Skal jeg op og hænge, på, skal jeg op og hænge hjemme i huset? Åh, den kommer indenfor lige frem. Den kommer indenfor. Fedt. Lige der ved anlægget, når du kommer ind der til højre, der skal sidde der. Jeg var faktisk i tvivl, om du havde den i forvejen, for jeg synes, jeg havde set den hjemme hos dig, men det er nok et billede, jeg har set et eller andet sted. Ja. Tak. Fedt, mand. Fedt, tak. Så du kan ikke få nogen krammer nu. On that note, hvad har du til salg? Ja, nu står vi så på en skummel parkeringsplads her til jul, og står vi lige og skubber lidt ulovligt grandovik, I don't know. Jeg savner at købe en Opel Cabriolet. Ja. Fejler ikke noget. Kører som skal. Og den koster 75.000. Ja, så julegave. Det er en fucking billig julegave. Jeg går stærkt efter en Volvo 940. Jeg har tænkt mig at lave noget sjov ud af. Sænk den lidt og give den nogle større klistermærker. Der er noget mere reklame på YouTube-kanalen med en 940 i stedet for en guldplade. Så jeg kører rundt med for meget lort bag i. Så følg med i morgen, når Kasper har foræret sin bil væk til en hjemløs og kører på elløbhjul. Glædelig 5. december. Glædelig jul i hytten. Vi er stadig JDF, og vi vil stadig ikke bytte.